Thank you.
nuovamente Jeg ved faktisk ikke, om jeg skal spille.
Det er bare fint nok, at jeg kører bagover, og så
Måske 3 til 4 gange om året.
Ja. Ja, det var fandme sjovt. Jamen, det er totalt noget, der skal være forhold til live. Okay. Jeg kommer i 4. Jeg kunne stadig tænke på, at jeg kan
Det hedder Rødt Mindre. Først mødte jeg 350. Men dem her må jeg jo miste lige om ikke så lang tid, fordi ja, det er jo nok min point. Det er det.
Kasper, han der spiller i højre side, så jeg vil lige gøre det. Nej, det er Thank you.
det er hyggeligt. Ja. Oh my God, I'm in today, man.
Så det er faktisk en skyld. Du havde set 100, og så havde han... Nej, så er det. Han var 4-3. Ja, og så slukkede du. Så det var det mig.
fortsatte, og så trak han to på 10. Så var bagud 5-4, så håbede jeg, at jeg smuttede, at det så vendte tilbage. Jeg er kommet ind, eller foran, og så er de kommet ind, så er de uregjort, og så er de gået derfra, og så er de tabt alligevel. Ej, det er godt. Jeg tror faktisk ikke, jeg har set et nederlag på Brøndby. Jeg tror, jeg har tegnet kampen. Det kan være, at det er uregjort. Man skal jo vinde sin kamp, så skal man jo føle, at man er gået.
Jeg spiller med hende, og så er hun bare helt over, og hun har taget.
alene, der har jeg fået til stævne, tror jeg. Og så resten af det, hvor vi bare altså, der er ingen tvivl om, at vi er sådan lidt en bløde mellemvare. Altså, lige under toppen, og så ligger vi, og så er der en masse, der er helt men vi kan slet ikke være det bedste. Når vi møder Signe, og hun har en rigtig god herre, så er vi presset. Fordi Signe er meget bedre end Signe. Ja, så har vi virkelig presset, og så ellers så vi, kan vi godt nogenlunde være med. Når de bedste kvinder kan spille med, så er vi på skidt. Jeg skal skærpe min sans så meget mere, når jeg spiller mix. Fordi hver gang jeg får bolden, må jeg bare gøre fejl. Så det minder heller ikke noget, når jeg en sjældent gang kan få lov til at komme af, at jeg kan spille over fejl. Det er derfor, jeg siger, at jeg har fået rigtig meget ud af det at spille mix. Og så må jeg bare sige stille. Det er jo blanding, ikke? Det er den der igen. Der er en tvivlsom dom, og så står hun her og laver en scene.
haft det lidt svært. Og andre har lidt svært ved at komme tilbage. Jamen det er altså selvfølgelig, når man dømmer på det, og man bliver jo hver gang du lytter om morgenen, og så kommer det der, hvor Anna var, jeg kender jo, altså, men man kan godt lide det, eller i Thank you.
Jeg tror ikke.